Ekstra Bladets politiske reporter forklarer om Uffe Elbæks pludselige statsministerdrømme. Hvis Alternativets Uffe Elbæk troede, at vennerne på Rød Stue faldt ham om halsen som et alternativ til Mette Frederiksen, så bliver han slemt skuffet. De tre partier, som kunne tænke sig at støtte ham, afviser tanken fuldstændig og påpeger, at Elbæk har båret en gave ind på Lars Lykkes skrivebord. Det Alternativet siger er, hvis ikke vi får vores vilje, hvilket er højst usandsynligt, så melder vi os ud af kampen. Så gør vi ligesom Maud i Matador og lægger os. Så må de finde ud af, hvad der sker. Konsekvensen af det ikke er Lykke valser ind i regeringslokalerne med Thulesen Dahl under armen. Det er uansvarligt, siger Enhedslisten Pelle Dragsted. Hvorfor peger I dog ikke med glæde på Uffe Elbæk? I er vel mere enige med ham end Mette Frederiksen? I det øjeblik, der var en realistisk mulighed for at danne en progressiv grøn regering til venstre for Socialdemokratiet, så vil vi ikke tøve et sekund. Vi vil faktisk gerne stille os i spidsen. Vi er trods alt et lidt større parti end Uffe Elbæks parti. Men det er ikke sådan, mandaterne fordeler sig lige nu, konstaterer han. En blind gyde Karsten Hønge, SF, ryster ligeledes på hovedet af Uffe Elbæk. Den vej, han anviser, er desværre en blind gyde. For enden af den vej er en betonvæg, som Uffe Elbæk kører direkte ind i. Konsekvensen af at trække mandater ud af ligningen er, at man støtter modstanderen, så Uffe er gået hen og oplevet Lars Lykkes nye bedste ven. Han lægger bolden til rette for Lykke, som så kan hamre den i mål. Han siger, at han vil gøre op med præsidentvalgkampen mellem Lykke og Frederiksen. Come on, hvis der er et sted i hele verden, hvor der ikke er en præsidentvalgkamp, så er det da i Danmark. Vi har 10 partier stillet op, lyder det fra SF'eren. Ikke engang Uffe Elbæks tidligere partikolleger i Radikale Venstre rækker hånden ud. Kommer I til at pege på Uffe Elbæk som statsminister? Nej, det handler om politikken og ikke personerne, siger Sofie Carsten Nielsen, næstformand i partiets folketingsgruppe.